Det er blevet forår, og køkkenfreak og resume, vi er gået sammen om at lave nogle kurser, ikke også, Kim? Præcis. Ja, Kim, hvad får kunderne ud af at komme til vores lille kursus? De får lov til at lave en masse lækker mad. De får også lov til at blive inviteret en lille smule ind i vores lille univers. Vi kan godt lide at lave tingene en lille smule skæve og lidt anderledes smagsopsætninger. Det bliver helt sikkert også hyggeligt. Vi er sammen. Og så, ja, I lærer noget og får ny viden og måske inspiration til at lave ekstra lækker mad derhjemme. Ja, bestemt. Og så lærer de også en masse tips og tricks. Man kan sige, at vi har jo mange små tricks, vi bruger for at få tingene til at se lidt pænere ud, gøre det anderledes. Og vi har jo en kokkeuddannelse, så det er også nogle af de ting, vi kan ligesom vise, at tingene er en lille smule anderledes i den måde, vi arbejder på. Så forhåbentlig kan man tage noget med hjem, eller det ved jeg, man kan bruge det hjemme. Så får vi en masse sjovt grej i gang også. Masser. Altså det er ingen hemmelighed, at i kokkeværet laver vi ikke kun med knive og grøntsagsskralder. Der er mange små tricks, som vi henter ned i de butik, som vi også bruger. Det lyder godt. Ja. Så får vi lov til at komme med ind i det allerhelligste. Og hvad er det, du finder frem nu? Det er et helt almindeligt dejligt æble. Og det kan man jo lave mange sjove ting med. Og det gør vi også til det der arrangement, vi har. Og tager et helt almindeligt æble, laver en salat, men ikke en vildt med salat. Det kræver lidt udstyr. Så kommer æblet på der. Ja. Så. Og så kan man så egentlig bare køre ud her. Så når nogen har tænkt på, hvordan man laver verdens længste æblebånd, så gør man det lige sådan her. Så har man bare, ja, allerede her kan man lave lidt anderledes æblesalat. Så selvfølgelig ikke godt, at vi står og afslører alle vores tips og tricks, men det er en af måderne. Og Kip, du står for et 3-timers kursus. Det gør jeg, og jeg glæder mig. Vi står også for andre ting, altså det jeg står for, det er sådan et med tre retter og så videre, hvor vi ligesom går helt i dybden. Vi laver også andre kurser, nogle af de dygtige kokke kommer og laver blandt andet et suppekursus. Det er kun 2 timer, så læs lidt mere om det inde i opslaget, og vi ses til påske.